Katrine, tillykke med Danmarksmesterskabet. Tak skal du have. Blev det mere spændende, end du havde regnet med i dag? Lidt mere spændende, ja, end jeg havde håbet på i hvert fald. Jeg havde da håbet, at jeg kunne køre den nogenlunde sikkert hjem, men Sara spillede rigtig fint på forni, og jeg synes, at vindforholdene var lidt sværere, end jeg havde regnet med. Men da jeg slog den over vand på 18, da jeg vidste, at den var hjemme, og selvom en lille trepot, det gjorde ingenting. Så sejren var hjemme, så det var bare super lækkert. Er det det største, du har opnået som golfspiller? Det er nok det største herhjemme i Danmark, men jeg vandt en golfturnering sidste år i -5, og det er nok det, der står lidt som det største i min karriere som golfspiller. Men herhjemme, ja, det er klart en af de bedre dage. Jeg er vildt glad og stolt over min guldmedalje. Og det er i hvert fald velfortjent. Tillykke med guldet. Tak skal du have. Og god sommer. Tak, i lige måde.